Hej Katrine, vi var i Zoologisk Have tirsdag den 21. oktober, og vi har fået nogle spørgsmål, vi gerne vil svare på, og vi har om regnskovens betydning for klimaet. Og det første spørgsmål lyder, hvad er en regnskov? Og en regnskov består af høje træer, varmt klima og masser af regn. Og regnskov de findes i Afrika, Asien, Australien og Central- og Sydamerika. Og den største regnskov i verden, det er Amazonas regnskoven. Regnskoven ligger også i troperne. En regnskov består af løvtag, som det vil sige lag af grene og blade, der bliver dannet ved de træer. Og regnskoven er også et økosystem, som bliver udgjort i regnskoven. Så er der symbiotiske relationer mellem arterne, og da vi var inde i Zoologisk Have, var vi også inde i en regnskov. Der var inde i regnskoven i Zoologisk Have, var bladene derinde, de var meget udtørte og meget store og grønne. I forhold til, hvis man tager bladene i en dansk skov, så er det mindre og ikke lige så stærk i den grønne farve, og de er mere fugtige og våde, fordi man er udenfor i naturen. Så er der 3 dyr i tropezonen og deres tilpasning, og dem har vi så fundet, og vi har valgt at tage udgangspunkt i dovendyr og krokodiller og sommerfugle. Og dovendyren, den har et brunt skind, hvor der lever alger i pelsen, så den får den grønlige skær, som gør det nemt for den at kamuflere sig i træer og blade. Og så er vi til udgangspunkt en krokodille, hvor der er meget varmt og fugtigt i regnskoven, der lever i vandet. Og de kan nemt kamuflere sig, da det er mørkt på huden. Og så har vi også sommerfugle, hvor sommerfuglen tilpasser sig ved at lægge æg på giftige blade af limstokken, der hedder Artostolosia. Bladene beskytter dem selv mod rovdyr og fugle, og de spiser dem også selv. Så har vi en befolkningstilvækst af regnskovsareal. Og vi starter med at beregne regnskovsarealet, og derefter tog vi befolkningstilvæksten. Regnskovsarealet falder med 33 kvadratkilometer per minut. Det vil sige, at den på dagsbasis falder med 47.500 kvadratkilometer, og at den på årsbasis falder med 17.344.800 kvadratkilometer om året. Befolkningstilvæksten stiger med 520 personer per minut. Det vil sige, at den på dagsbasis stiger med 748.800 personer per dag. Og at der på årsbasis kommer 373.312.000 mennesker mere om året. Så har vi lidt omkring skovens regulering. Vi har lidt om, hvordan skoven påvirker klimaet, og det gør den via 3 mekanismer. Det første det er kulstoflagring, som mindsker opvarmningen. Så er der fordampning, som mindsker opvarmningen, og mindskning af solstrålernes tilbagekastning, som også kaldes albedo, som gør, at det øger opvarmningen. Så har vi noget omkring, hvilken betydning skydannelsen har for klimaet. Og skovens fordampning den øger skydannelsen og kan derfor skabe mere regn. Skyerne kan være en opvarmende og afkølende effekt globalt, fordi de påvirker tilbagekastning af både solstråler udefra og varmestråling fra jorden indenfra. Og det der skal være for, at det er et rigtigt skov, og for at man kan sige, at et grønt areal med træer er en skov, det er, at skoven skal være domineret af træer. Der skal dække mindst 10% af det areal, træerne står på. Arealet skal være mindst 1,5 hektar. Træerne skal kunne blive mindst 5 meter høje, og hvis de er mere spredte, er det ikke en skov, så træerne skal være meget tætte for, at det er en rigtig skov. Så har vi lidt omkring lagring af kulstof i troperne, og lidt faktisk omkring albedo. Bladene på træerne de er så store i en regnskov, at de nogle gange, at de nemt kan komme til at dække for sollys. Derfor så formår skovbunden, som ligger nederst på skoven, ikke at optage sollyset, fordi sollyset ikke når at trække igennem bladene. Og derfor så kan de ikke bruge sollyset til at lave fotosyntese. Og derfor så kommer der rigtig store lagring af kulstof nede i skovbunden, da de ikke har mulighed for at lave fotosyntese. Og albedo, det er intensiteten i tilbagekastet lys. En overflades albedo er forhold mellem tilbagekastet og modtaget stråling. Hvis et skovareal har en meget hvid overflade, så har den høj albedo. Og hvis den har en mere sort overflade, så har den en lav. Så der afhænger lidt af, hvad farve bladene har, og hvordan skovenes arter af træer er. Og i Danmark der har vi tempereret løvskov.
Og tropezonen i Zoologisk Have, og det vi valgte at kigge på, det er en en tropeskov. Så var der en artikel omkring biobrændsel og etik, og deres problemstilling det var, om det var klogt at fælde regnskoven. Og så mente de ikke, at det var en god idé, at regnskoven i Indonesien skulle fældes, fordi så kommer der problemer, at regnskoven har en meget stor biodiversitet, og det vil fjerne al den biodiversitet, hvis de fældede skoven. Og det vil skabe store problemer. Så havde de to begreber, som var antropocentrisme og økocentrisme. Og antropocentrisme, det er hvor man mener, at mennesket, at det er mennesket, der er etisk betydningsfuldt i sig selv. Og økocentrisme, det er hvor det mener, at al natur er krav på etisk hensyn.